havørnen den blev anset for at være et skadedyr og nærmest en morder. Siden vikingetiden, der har den jo boet omkring vikingerne, så der var den en jævnlig kammerat at kigge på, og de var også utrolig fascineret af den. Ørnen og rovfuglene er jo også en del af den nordiske mytologi. I starten af 1900-tallet havde man ingen som helst respekt for ikke særlig mange dyr, der levede vildt ude i naturen. Og med tiden så forsvandt den jo selvfølgelig, og det var jo i skandinaviske perspektiv også, at det var både Norge, Sverige og Danmark, der var lige gode om at fortælle de her fantasifulde fortællinger om, hvor farlige de nu var. Og det resulterede jo selvfølgelig i den katastrofe, at de forsvandt til sidst. Havørnen, det er jo en af de mest fantastiske og fascinerende flyver, der findes. Når man ser den langt oppe i himmelrummet og ser måske en musvåge ved siden af, så er man jo ikke i tvivl, at det her det er jo en med et mægtigt stort vingefang. Og den måde, som de kan glide afsted på, det er et noget af et syn. De behøver næsten ikke at bevæge vingerne over flere kilometer. Og man kan sige, det er jo en af de måder, man kan registrere ørnen på, når den er langt ude i terrænet. Når man kommer tættere på, så vil man bemærke, at der er to forskellige fjerdragter. Altså den unge og så den gamle. Den unge den er meget mørk, næsten helt sort. Når de bliver ældre, så bliver de meget lyse i fjerne, lysebrune, og hvad kan man sige, hovedet bliver lidt lys, og halen bliver selvfølgelig helt kridhvid. De her kæmpe klør og fanger, som man også kalder dem, der kan den have en bagklo på 5-6 cm lang, og det er altså nok til at gennembore selv en stor gås eller en and. Og de er lige så store som en stor voksensmands hånd. Næbet, det er jo nærmest en økse for den, ikke? Altså den bruger det til at flænse, og den bruger det til at åbne et dyr med, og den bruger det til at fodre ganske præcist en lille bitte ørneunge på 90 gram, og det viser lidt om, at det kan bruges til begge dele. Altså det fint arbejdet, og så er det mere voldsomt, altså til at flå et bytte i stykker med for at komme ind til de lækre menuer, der findes indvendigt der. Den baserer sit angreb på en overraskelse. Så hvis den for eksempel sidder i et træ og ser ud over en sø, jamen så har den sikkert lagt mærke til, at der er nogle af måske ænderne eller gæstene, de er særlig uopmærksomme, og den chance benytter den sig af med det samme. Og det er altså baseret på et lynhurtigt angreb, hvor den kan flyve op mod 150 km i timen, og der kan en gås eller anden altså ikke nå at accelerere så hurtigt op for at komme væk. Når havørnen bliver klækket, så er den jo kun en lille dunbold på 90 gram og er utrolig sårbar. Derfor, så, når ørnemoren fodrer dem, så er det rent enzymer, så er det væske for den snæb, der kommer ned og skal starte de livsvigtige processer i starten. De første 5 leveår, der er de lidt kluntet i deres adfærd. De er ikke fint indstillet til alle de ting, som en voksen, erfaren havørn kan.
Og det er jo alt sammen, det kommer igennem hård læring. Det kommer ikke, fordi at de hele tiden bliver forklaret, hvordan man skal gøre nogle ting. Det er simpelthen, det kan være knald eller fald, om den overlever, om den har jagtsucces, om hvor den altså, beslutter sig for at sætte sig, om der er fare på færde der. Der er et helt hav af et kæmpe register af ting, som den skal overstå, før at den faktisk er blevet voksen, som sker i 4-5 års alder. Ja, havørnens yndlingsterræn er jo ved de store fjorde, vi har i Danmark, og ja, det er jo på grund af, at der er gode muligheder for den for at finde fisk, ender og gæs. De har fået så meget tilfreds fred i Danmark, at de har slået sig ned, og det er jo fra Midtjylland og Fyn og Sjælland. Så der vil man typisk finde havørn. Vi skal ikke længere tid tilbage end i 50'erne, hvor min far var ude og lave interviews og studerede også datidens bøger. Og der blev de jo tit kategoriseret som morder og ådselsædende dyr. Det kunne min far jo godt se, at det var et stort problem, fordi at hvis vi ikke begynder at fortælle deres historie om, hvordan deres biologi var og hvorfor de det hele taget var en del af naturen, så kunne det billede jo nemt fortsætte, og det var en meget vigtig del af den læring, som børn i skolerne skulle have, og der mente min far også, at det var utrolig vigtigt, at det kom ind. Det var en overraskelse for folk, at for eksempel så et enkelt dyr som en musvåg, at den lige pludselig kunne have så mange facetter af sit liv. Selvfølgelig havørnen var en af de mest vigtige at formidle budskabet om, og det var også derfor, at ørnereservatet det blev til. Stamfædrene til hele stedet her, det var Nykke og Jette, og de blev hentet på en mission i Norge faktisk, fordi der kunne de vælge mellem at blive skudt eller blive reddet. Og min far mente jo, selvfølgelig, at det var jo en skrækkelig tendens, der var i gang i hele Skandinavien med at udrydde rovfugle. Så derfor så blev de hentet og selvfølgelig installeret her på stedet. Og i løbet af nogle år, så tilvendte de sig området her og kvitterede så med at yngle. Og derefter så har vi jo fået mange dejlige havørneunger ud af det, og det er jo så tredje generation, vi har nu. Det med at bevare, og hvordan passer vi på rovfuglene, det har simpelthen været en central kilde til alt det, vi har gjort i dag og er kommet frem til. Og vi kan jo stadigvæk se, at det er jo utrolig vigtigt, at vi fortsætter. Fordi at selvom vi er blevet klogere på, hvordan vi beskytter dyrene og rovfuglene, så sker der jo stadigvæk nogle meget uheldige ting. Altså forgiftning af rovfugle, der sker nedskydning, og desværre så er det jo nogle gange noget, der kommer helt tæt på. Vi nægter jo næsten at tro, at det kan være rigtigt, men altså, der er bare brødne kar. Naturformidling, det er meget centralt for unge menneskers forståelse af fremtiden. Det vi gør, det vil pege ind i rigtig mange år frem ind. Måske de næste 100 år vil der være brug for en meget aktiv indsats omkring at beskytte rovfugle. Vi skal frede områder, vi skal gøre meget for at passe på rovfuglene ude i deres naturlige områder. Og hvis vi ikke ligesom får sat et punktum for at indgribe i de områder, så mister vi nogle af de allervigtigste og smukkeste dyr, vi overhovedet kan forestille os, der findes her på planeten.